hvor vi bare lige går og skråstreg storytime, dengang vi mødte Nini Brothers. I kender dem sikkert fra Danmark. Ja, anden klasse. Men, ja. Og så skal vi også lige... Nej, det har vi faktisk ikke. Det er lige meget. Nogle fidget spinners. Yeah. Damn, sådan. Ja. Og så har vi Maggie, som går i vejen hele tiden. Kan du lige sige hej til kameraet? Det er lige meget. Ja. Den løber rigtig på kameraet. Ja. Yeah. Men hvis vi er oppe i hvor vi har købt, så er det på rcfund.dk. Så lægger jeg et link i beskrivelsen. Ja. Kom nu, Maximane. Hashtag. Fanden. Og hvis vi den her, den der hedder, jeg kan ikke huske, eller med fluorescerende eller sådan noget. Den er i hvert fald selvlysende. Shit. Jeg kan bare ikke se det. Det kan man kun i mørket, og jeg har også lige lånt Maltes nummer 2 her. Ja. Jeg har min derhjemme. Hashtag, den er camouflage. Okay. Ja, totalt militær. Totalt militær. Så ja. Det er bare det, vi vil i dag. Det var det, vi skal gå og fortælle lidt om i dag. Så det der med Nini Brothers, da vi mødte dem for første gang. Yeah, Malte. Men det startede med, at vi skulle... Min lille søster, hun skulle til opvisning. Ja. Og så skulle Nini Brothers optræde. Ja. Og så spurgte... Ja, det var bare kedeligt. Hende så vi faktisk ikke engang. Og så spurgte Maltes mor og mig og Laurits, vores kameramand og min storebror, ikke ville med ind og se det. Så sagde vi bare, jo, det vil vi gerne lige. Fuck ja, jeg ville med Nini Brothers. Ja. Og ja, det vil vi så gerne. Så kom vi derind, og så ser vi alle de der kedelige... eller det var faktisk ikke kedeligt, der var sådan en lille dreng, som bare var totalt parkourmester, kan du huske ham? Ja. Og den er bare hoppet ind i alle tingene. Han var totalt, han skulle blære sig. Så han hoppede bare ind i alle de der ting, i stedet for at hoppe udenom dem eller igennem dem. Og så ventede vi jo på, at der kom alt det der Nini Brothers dans, ikke? Så da det kom, så var vi derude og stå i kø, og så kunne man få sådan nogle t-shirt, ikke? Så fik vi mig, Malte. Så fik vi både en t-shirt og et billede. Ja, og vi fik også autogram på den der trøje. Og så, så skulle vi lave en video. Så lidt efter, så var jeg lige ude. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skulle. Men så var jeg tilbage til Laurits, på vej til Malte og Laurits. Og så mødte vi, så gik jeg så forbi dem, ikke? For de sad stadig der og ventede på, at der kom nogen. Så jeg sagde lonely. Ja. Og så spurgte deres manager, om jeg ikke lige ville tage et billede med dem, ikke? I deres trøje. Og så var jeg på sådan, fuck ja, jeg vil gerne have et billede. Ikke? Og så gik jeg bare sådan, ikke? Væk fra dem bagefter billedet ind til Laurits og Malte. Og så sagde jeg bare, at at jeg bare gik forbi dem, og så fik et billede med dem, fordi de spurgte mig, ikke? Så skyndte Malte og Laurits så bare lige at tage deres bluser på, ikke? Malte, han var så ligesom mig, og tage blusen af indenunder, ikke? Og Laurits, han skulle bare gøre det helt hurtigt at tage den uden over sin skjorte, ikke? Og så gik vi totalt sådan seje, bare sådan helt som om vi var ligeglade med det billede der forbi dem, ikke? Og så spurgte de lige, og så blev vi deres coverbillede på Facebook, ikke? Og det får vi lige billede af lige om lidt. Ja. Bam, der kom det lige ind. Ja. Ja, og så var jeg bare sådan totalt fucking op at køre med det der, ikke? Så blærede vi os bare over for alle. Jeg blærede mig i hvert fald over for dem, der havde Facebook i min klasse. Ja. Ja, det var sådan lige den storytime, så nu vil vi bare lige vlogge lidt. Så nu vil vi bare lige vlogge lidt med, at vi er ude og gå tur med Maxi. Og hvis der er nogen, så er nogen, der spørger, så er vi der. Så vil vi bare lige huske at sige like, og hvis I rigtig godt kunne lide den, så subscribe og kommentere, ikke? Så, ja. Alt det der. Jeg kan gøre bedre næste video. Ja. Fordi at nu flere subscribers, så kommer flere videoer. Ja. Vi er meget fælles sammen. Vi er meget sammen her nu. Ja, vi begynder at være sådan rimelig mere sammen, end vi var en gang, ikke? Vi skal også til kamp i dag.
det var også lidt sådan, jeg tænkte, jeg kunne tage herop, så kunne jeg også bare tage op efter skole, så kunne vi... Jeg bor lige foran stadion. Ja, så kunne vi også bare filme en video, og så... Jeg husker bare filme en video, og... vi kunne bare filme en video, og så kunne vi tage til kamp sammen bagefter. Ja. Vi ses. Husk like og subscribe, og beskriv, hvis vi skal gøre noget bedre.